Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg Christoffer med og Jonas med. Så i dag der er vi inden først, som I kan se, ind i hallen. Og vi siger ikke, hvorfor en hal. Og der er... Nej, der er ikke noget. Og så skal vi ramme Crossbar tre gange på... på et indendørsmål. Det er den. Ja, kom alle. Nu begynder vi. Det er den. Kom, nu begynder vi. Men vi skal lige finde en vinkel. Okay, vi finder lige en vinkel til jer. Hvor? Skal vi ikke se? Skal vi ikke tage den herfra? Crossbar, hallo. Jo, vi tager den her. Ja. Kan vi se overlægger? Sådan der. Det kan godt se overlæggeren. Den er her. Vi skal ramme. Den her over. Vi skal ramme. Den der. Ja. Ja, I ved godt, hvor overlæggeren er. Og vi skal lægge den herfra. Her. Det er sådan, hvis målfældet er til. Så er det sådan, okay langt. Okay, jeg starter. Og vi har to bolde med. Vi har simpelthen lige sådan en monter med. Sådan. Rigtig freestyler-bold, ja. Og så har vi sådan en superlig-bold. Put it. Og det er den, der er først rammer tre gange, der vinder. Så det er dig, man lige starter. Jeg er nummer to. Jonas, tre. Okay. Woo! Oh my god, gider den ikke at lægge stille? Kom bare med. Okay, jeg lægger den bare. Tonight. Og der skal lige siges, Malte, han er rimelig god til crossbar-challenge. Hvis da jeg har set min anden video, jeg var legenden. Og der havde jeg også de her to med. Og vi laver også nogle videoer til sommer. Er det rigtigt? Prøv lige at passe på. Ja, det er rigtigt, Malte. Ja. Så I skal huske at følge med. Det kan måske være, der kommer en anden en. Måske. Lige om lidt. Ja. Men vi ved det ikke helt. Jonas! Okay. Kommer, så skal vi nok fortælle. Jeg har ramt én gang. Jonas har ramt 0. Og Chris 0. Så kan jeg ramme igen. 2 ud af 2. Skal Malle tage 2 ud af 2? Det skal han! Han har altså lidt gældig på de der fucking ting. Kom, Malle. Om hvem I bedst kan lide, Liverpool eller Manchester. Jeg siger ikke, hvem jeg er fan af. Jeg siger ikke, hvem Jonas han er fan af. Jeg siger ikke, hvem han er fan af. Så I skal gætte, hvad vi er fan af. Nej, bare sige, hvad I bedst kan lide. Ja, bare sige, hvad I bedst kan lide. Undskyld. Liverpool eller Manchester. Fuck, det var tæt på. Skal man alle ramme 3-3? Okay, så er det nu. Han skal ikke tage 3. Han skal ikke bare sige, at vi skal ramme 5 gange. Nej, 3. Ja, kom nu. Hent lige bolden, Mille. Så bare tage sådan, tage den bag. Oh, fuck. Sorry. Okay. Jeg spørger, du krammer. Jonas, han tager lige på midten, det er sådan. Malle, jeg skal lige skyde først. Og vi filmer lige fra midten, fordi der var Jonas lige prøve. Undskyld, hvis der er lidt dårlig kvalitet. Så skal vi hen til midten. Jonas, han vil simpelthen prøve at tage et skud fra midten. Lad os gøre det. Okay, I kan stadig ikke se overlæggeren og det hele. Ui! Skal jeg ikke lige tage den hen, Malle? Vi skal hen og skyde nu. Du tager ikke fra midten, vel? Nej, jeg tager den ikke. Shhh! Hvad? Jeg tager den ikke. Er det herfra? Nej, jo, herfra jeg går. Jeg tager den for nu rejse nu.
Så skal vi slutte af jo. På andenpladsen. Hvem får andenpladsen? Okay, hvem får andenpladsen? Man skal kramme tre gange. Hvem er det? Hvad? Hvem er det? Prøv at kigge. Der er nogen, der kommer. Åh. Skal vi? Hvem er det, der kommer? Jeg tror, det er Erling. Nå, det er det. Vi slutter videoen her. Hej hej!